Og velkommen igen med en ny Pokémon-åbning. Nu er vi så tilbage, og julen og nytåret er overstået. Og det har været et anderledes jul og nytår, må man sige. Men det må vi så finde ud af nu, hvor vi skal åbne en ny Pokémon. Og hvad er det, for vi skal åbne, hva, Isen? Vi skal åbne faktisk Pokémon Sword and Shield Vivid Voltage Elite Trainer Box. Hold op, det minder mig faktisk også den, vi åbnede i sidste uge. Eller to uger, jeg kan ikke huske det nu, men omkring der. Og vi har Pikachu med i videoen også, så det bliver rigtig fedt. Så vi regner nok med, at der kommer nogle terninger og nogle sleeves. Og der kommer nogle fede Pokémon booster packs. Jeg håber, vi får nogle rigtig gode kort i den her. Så jeg synes, vi skulle gå i gang. Kom ind lidt igen. Det kan ske. Så. Han fik sådan en fuldtur. Ja. Skal vi lige starte med det her? Ja. Vi kan lige starte med bogen. Så fik vi en bog med til igen med guide og lidt forskellige ting. Og der indeholder faktisk en lille hemmelig poster. Jeg kan lige trække den op, så vi kan se det op fra og ned, eller du kan også gøre det på den måde, ja. Som vi kan se her, rigtig flot illustration med. Den indeholder også i den anden, fandt vi ud af. I den anden, ja. Prøv lige at vise den anden, det fandt vi lige ud af nu her. Og jeg lige hænder og hænder. Det fandt vi ud af nu her, lige inden vi skulle til at pakke den her op. Fordi Martin havde glemt at smide æsken ud. Så var det, jeg lige kiggede ind i æsken, og så var der billeder inde i æsken. Ja, vi kiggede lige på de kort, vi havde gang med for et stykke tid siden. Sådan så det ud i den anden æske, vi åbnede sidst. Med af det der. Så fede illustrationer, jeg kan have op at hænge. Til en fed Pokémon baggrund eller et eller andet. Og og det er næsten samme æske. Det er faktisk samme æske som sidst, bare i Pikachu udgave. Og der kommer der en kort guide. Regler og lommer. Lommer til både til kort. De både, dem skal du lige lægge pres. Ja, det skal jeg. Så har vi lige sådan et kort her, ser. Ja, værsgo. Og så har vi og energi. Energikort. Har vi en hel bunke af dem. Ja, lige der ved. Kan du filme det lidt? Ja, det kan jeg godt. Jeg har et problem. Uh-huh. Jeg har ikke mere strøm. Ja, alle dem. Jeg når ikke det. Og vores batteri gik ud i vores kamera, så vi måtte gøre det på den her måde. Og der indeholder sådan nogle sorteringslommer. Så vi kan... Og terninger. Åh, de der fede. Ja. Og flere af de her boost ting. De her skade-emblemer. Der var sådan en mere faktisk. Nå, ja. Og her var bare en skade. Hvor mange er der der? 8. 8 ligesom sidst. Så. Sådan. Yes. Og vi fik en Might Hina, Sunbeak, Hitmontop, T-Dot, Pikipek, Mudbray, Joltik, Weedle og Flareon Reverse. Og vi fik
Took a kiss, V-Max! Oh my god! Hold up! Sådan. Næste. Nå, den er morgen. Yes, værsgo. Ja, energi. En pink curtain. Sådan og sådan. Det. Telescopic sight. Ferrotorn. En Whalmer. Weedle. Beldum. Fanfi. Den er med i Pokémon nu. Ja, den er den. Duskull. Jan Mega Reverse. Og den sidste får vi en Shed Ninja Normal Rare. Ja, ja. Ja. Sådan. Energi. Hitmontop. Swoobat. Macago, Meowth, Galarian Meowth, Courtney. Den er lige kommet med i Pokémon. Ja. Aerokuda, Ninkara, Pikipek, Zacian, oh my god! Zacian, det er en legendarisk Pokémon, der som er fuld indvendig. Hold da. Og en crap loot. Skal jeg på sådan en? Ja, det må du hellere. Hold da. Hvis det er nogen sammen med de andre også, selvom det ikke er helt sammen. Hold da. Det er et rigtig flot kort. Og selvom det ikke er helt det samme. Ja, den er ikke helt det samme, men den er... Vi ser, hvad vi får i det næste. Værsgo. Energi. Swallow. Leekstaff. Charmeleon. Oshawott. Duskull. Ferroseed. Rylou. Sandile. Electrike. Normal Reverse. Og vi fik Giantsi Normal Rare. Det var en undskyld, jeg var lidt for hurtigt. Ja, faktisk, det var lidt hurtigt der her. Nå, vil du også have sådan en igen? Ja, det tænker jeg, fordi den har lidt... Tænker. For det giver lidt ekstra end dem, der ikke har noget af de der baggrunde. Yes. Lad os gå til de hurtige. Skriv i kommentaren, hvad I får. En energi. En Nuzzle Leaf. Wash energi. Chester Bath. Klupo Poss. Den er ikke med nu. Nej. Alt for ny. Woobat. Talo. Charmander. Wobber. En Blissey Reverse, og den sidste får en Alcremie Normal Rare. Det hedder det ikke, det er ret godt, det nej, vi har. Nej. Værsgo. Husk at skrive, hvad I får af kort inde på online, så jeg kan høre, hvad for nogle Pokémon I får fra mig af. Energi. Krokorok aromantik energi. Galvatula. Blistle. Skittle. Den er sød. Ja, den er så. Ferroseed.
det er dette. Og drillbuer. Og Magana reverse on sister. Oh, hold op, en Drapion B. Hold op. Indtil videre har det så været pengene værd. Ja, så må vi håbe det. Jamen indtil videre, før. Ja, det har det. Det har det. Fordi du har jo ikke fået så mange sjældne endnu. Ikke så meget, nej. Værsgo. Energi. Swoobat. Macaco. Leekstaff. Aracuda. Minkara. Pikipek. Porcheina. Rockruff. Ja, og en Swoobat reverse. Og en sidste Clefable normal rare. Sidste. Og du har valgt den aller sidste med Pikachu. Så lad os håbe, vi får noget rigtig godt i det kort. Den her var faktisk dig, der valgte den. Det var dig, der tog den ned. Ja. Husk det, når du nu ikke får med det der. Ja. Den der vej. Ja. Energi. En opal. Metang. Giraffe. Gifari. Ja. Den er med i Pokémon. Ja. Pikipek. Tjudel. Rylou. Chimecho. Fuck man, I'm on the show. Prøv lige at se den. Yeah. Se den lige, der ligner en, der er strikket. Yeah. Det kan I ikke så godt se, men jeg virker virkelig en, der er strikket. Ja. Yeah. Prøv lige at se. Yeah. Ninkara. Og en Swampert reverse on cheese. Oh my god, man! Fucking Danmark, man. Nu må jeg gøre det der. Hvor mange kan vi lige have faldet ud af stolen der? Vi har faktisk kun fået 3 specialkort. Mm. Så fik vi den her Drapion. Yes. Og Togekiss VMAX. Yes. Og Diancy, no more rare, holo. Den har jeg nok fed. Jeg kan godt lide den. Ja, den har fed. Den har fede farver. Og så har vi Sashian. Tror det, jeg ved ikke om det er normal rare, jeg tror det er normal rare rainbow rare. The rare betyder sjældent på dansk. Jeg ved ikke, hvor meget det giver, men det finder vi på nettet. Og den sidste Pikachu V. Rigtig flot kort. Men jeg tror ikke, den giver rigtig meget egentlig. Men er det rigtig flot illustration. Og jeg vil sige tak, fordi I så den her Pokémon-ordning sammen med Isbjørn, og det har været fantastisk dag at gøre det med hende også igen, og glæder mig i fremtiden at have hende med igen, fordi hun vælger sådan nogle gode kort. Den havde ikke flere, vi kunne pakke ud. Nej, jeg havde ikke flere, så hun vil gerne have fortsat. Ja, du vil gerne have fortsat. Så det lige et par timer endnu, ja. Ja, det er et par timer endnu, så det kan være, at vi laver en kæmpe stor åbnings næste gang måske, hvor vi bare køber Pokémon kort i fulde drift på næsten 1 eller 2.000 kroner. Så det gør vi måske næste gang. Så like den i hvert fald, hvis det skal ske. Ja, like den også og abonner og alt det der. Og like lidt, skriv i kommentaren, hvis vi kunne godt tænke at se en bjergfuld af kort, som hun skal åbne. Yeah! Og jeg kan stå og falde rundt på gulvet og sige, at få nogle gode kort der.
det må I gerne like og skrive en kommentar, hvis det skal ske. Ja, så tak for i dag og i aften, eller hvornår I når at se den. Så I må have det godt. Hej hej. Hej, hej.